Denne podcast er sponsoreret af sweetweedspot.dk. Sweetweedspot.dk er en dansk leverandør af næsten alt, du kan få i cannabinoider, som er lovligt. Blandt andet de her vapes her, som indeholder THC-JD og THC-H. Du bliver skæv af dem, og altså, når jeg siger skæv, så er det ikke bare sådan for sjov skæv, du bliver skæv ligesom en rigtig, rigtig stærk hashjoint. Og på sådan en her, der er der måske, hvis du suger regelmæssigt, til 2 uger cirka. Men de har også de her ting. Happy caps. Meget, meget spændende, faktisk. Jeg troede ikke på det. Jeg prøvede det sammen med en tøs her i går, og de indeholder Hawaiian Baby Woodrose, som er en meget, meget potent psykedelie. Og for mig mindede det her tilnærmelsesvis en lav dosis LSD. Og der er 4 piller, 1,99 for 4 styks. Du skal disclaimer hver 18 år for at købe de her ting. Men de fungerer, de er stærke, ellers vil jeg ikke sælge det. Gå ind på SweetWeedSpot og så tjek deres produkt ud. De har en helheds masse, alt i cannabinoider, som er lovligt. Ja, tak. Hun er filipiner. Ja. Er det anderledes for danske kvinder? Ja. Hvordan er det i omsorg, man kan mærke det? Eller? Ja. Altså, jeg kan ikke nødvendigvis generalisere over det. Nej. Men jeg tror, at jeg kan sige ud fra alle dem, jeg har mødt, jamen, så er der en anderledes indstilling til. Er det fordi, at alle danske kvinder begynder at blive ligesom Sofie Linde? Ja, også ja. Det. Det tror jeg nemlig også. Nej, men du ved, ja, og måske det er enormt fokus på, for meget fokus på ens egne rettigheder, hvad man selv har lyst til. Sådan. Ja. Men altså, nu er det jo ikke sådan, at man kan sige, at filippinske kvinder er lettere at have med at gøre. De er også sindssygt dramatiske. Det tror jeg faktisk godt, jeg kan generalisere over. Ja. Altså, vi har mange dansk-filippinske venner og sådan noget. Ja. Og når også gutter lige kommer til at sidde og snakke lidt sådan, du ved, over et hjørne, så er der altid et eller andet med... Lidt sådan, drama. Ja, altså det er noget, vi kan altid sidde og grine lidt af. Det er de dramaer, der er. Ja. Men det holder sig et forhold i gang, synes jeg. Jeg synes, der skal være et eller andet. Ja, ja, men der er noget drama, men til gengæld så er der også sådan nogle helt andre regler omkring noget nærhed og omsorg og sådan noget. Så sent som i går aftes blev jeg vasket af min kone igen. Jo, det. Det kan hun godt lide hver aften. Og det er sådan, at hun skal vaske mig i hovedrøv. Og nærmest forklare mig, hvordan man vasker den og sådan noget. Ikke? Så siger, I know, jeg har ligesom båret rundt på den, min lille diller i 51 år. Det er sjovt. Det kunne jeg ikke forestille mig. Men sådan er hun. Hun er jo også sygeplejerske, og hun har den her omsorg. Altså, du siger bare, bare vask mig. Hun skal bare gerne have, at jeg er ren, og så kan vi ligge sammen og se en film, ikke, som vi så kan falde i søvn til. Ja. Men det handler meget om det der med, at hun... Jeg tror, jeg har været heldig at finde en kone, der ligesom er i det nære, det daglige familien, og så kan jeg selv flakse rundt, ikke? Altså, du ved, med alle mine mærkelige idéer og sådan noget. Ja, men du har også, hvor mange kroner har du haft? 4, 5? Altså, 4, 5. 3, 4 stykker. Der er et par stykker. Jeg har simpelthen lost count. Ja, på en måde. Altså, med, og så børn med dem også og sådan noget. Ja, jeg har 7 børn. 7 børn, kraft edemand. Ja. Er det ikke svært at holde styr på så mange børn med så mange kroner? Jo, men nogle af dem er voksne. Og, ja, okay, klart. Der er også et, jeg ikke ser, og der, så det... Hvordan kan det være det, fordi du har levet et vildt liv? Har du været meget hedonistisk? Feministisk? Nej, hedonistisk, ikke feministisk, for guds skyld. Hedonistisk. Er du sådan en impulsstyret mand? Ja, lidt, ikke? Eller det har i hvert fald været meget. Og det virker nemlig som. Jeg stak af, hvis jeg ikke kunne få min vilje og sådan. Ja. Så skulle jeg bare videre. Er du stadig sådan? Nej, det synes jeg ikke. Jeg er i hvert fald blevet sammen med min nuværende kone i snart 7 år. Ja. Og jeg skal ikke... 7 år, og det vel? Ja. Og det er lang tid. Det er kraftigt meget tid. Altså... Ja, også for mig. Ja. Det er det faktisk. Så nej, jeg tror... Men det kommer med alder, man falder lidt til ro. Jeg er jo 51 år, trods alt. Ja, du holder dig godt. Så måske endelig er jeg ved at falde lidt til ro. Ja, skal jeg lige velkommen podcasten? Ja, vi skal vi sådan klap? Ja. Vi tager det her med, men det er bare lige... Yes. Nå, velkommen til podcasten Bag Bedriften, og i dag har jeg René Fredensborg med. En mand af mange bedrifter, faktisk. Den bedste gonzo-journalist i Danmark, synes jeg i hvert fald. Ja, men altså, jeg skal bare sige, en gonzo siger jo ikke selv, at han er en gonzo. Nej, det er rigtigt. Men det er også mig, der siger det jo. Det er rigtigt. Det er noget, andre siger. Men det er rigtigt, det er en stil at bruge sig selv. Og... Jamen, synes altså, er Hunter S. Thompson ikke en et idol i dine? Ja, jeg har kun læst den der Fear and Loathing in Las Vegas. Ja. Jeg har ikke dyrket ham. I har meget personlighedsmæssigt træk, der er meget ens, synes jeg. Han er måske lige crazy nok. Ja, men og han render rundt og skyder sig for. Tog livet af sig selv. Det men jeg fik ja. Engang gonzo-tegnet af den danske gonzo, den eneste rigtige danske ja. Gonzo, vi har haft. Altså Morten Sabo, som døde sidste år. Ja. Jeg fik engang, han havde sådan en halskæde med et gonzo-tegn, som jeg husker var sådan en form for... Altså,
et eller andet smykke, men jeg tror, det var formet som et G for Gonzo. Ikke? Ja. Og det gav han mig i en radioudsendelse, hvor jeg gerne ville portrættere ham, ligesom du sidder her. Ja. Og fordi han synes alligevel, jeg kunne et eller andet. Men så var vi ude for nogle bajer bagefter, så tog han det tilbage igen. Ja. Så blev han alligevel ikke. Ja, altså, så det, man bliver ikke bare lige sådan en Gonzo. Nej, det gør man ikke. Men der var lige et sekund, hvor jeg havde Gonzo-tegnet. Ja, jeg synes, der er meget, du har gjort. For eksempel, det, altså, du er en af de mest cancelled journalister, tror jeg. Ja, måske. Ja, og det er fedt. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide det. Det er fordi, du siger det mening. Ja. Og du har også godt lige prik til folk. Ligesom du sagde på et tidspunkt. Vi er alle sammen på det hallucinerede stof MDMA. Godt nytår. Nå, det var en radiosensor på 27 år. Ja. Var I på MDMA? Ja, det var vi. Jeg tror faktisk, det var en fejl. Var det ikke med Søren Fagli og sådan noget? Søren Fagli og Trine Lise Væring. Jeg synes, det var en kunstner mere. Jeg kan ikke huske den sidste, nej. Men hun er heller ikke så kendt. Jamen, det er næsten pinligt, at jeg ikke kan huske det. Men altså, jeg var jo også på MDMA, kan man sige. Men nej, altså, faktisk har jeg tænkt over senere, at det var en fejl, den måde, vi gjorde det på. Synes du det? Ja, vi skulle have sagt. Det var Michael Berthelsen, havde ideen, at det skulle være hemmeligt. Folk skulle sidde og lytte til programmet. Ja. Min idé var at tage nogle kunstnere, som ligesom ofte var meget uenige. Altså, så det, altså hvad nu, hvis man gav folketingspolitikere MDMA før en folketingsdebat, ja, ja, ja. Som de formentlig blev enige. Alle ved, det er en form for love drug, så man bliver sådan meget sådan, wow, du har ret og sådan, ikke? Det kan jeg godt se. Ja, så jeg ville ligesom tage i mit program nogen, der plejede at komme op og slås om alt muligt, når vi sad og debatterede, ja. Så ligesom prøve at skabe et rum, hvor de forstod hinanden og nærmede sig hinanden og nærmest omfavnede hinanden. Men det der så ligesom, det var jo selvfølgelig en meget sjov idé. Berthelsen synes så ikke, at vi skulle ligesom annoncere det. Vi skulle bare sige det i de aller sidste 10 sekunder, sige, ja, og du hørte programmet. Rene linjer hed det måske. Mm. Vi var på det halvsynende stof, MDMA, godt nytår. Det var sådan ligesom de sidste 10 sekunder, ikke? Jo. Og der tror jeg, vi tog fejl. Det har senere tænkt over at tale med en om det her forleden, fordi folk lytter jo ikke på den måde. Altså, jeg mener, de har måske tænkt, at det er da lidt en mærkelig, lidt tåget, svævende samtale. Måske lidt glad, men de har bare slukket, hvis de havde fået at vide, nu tager vi det her, nu ser vi, hvad der sker. Så tror jeg, de er blevet hængende. Ja. Så programmet blev faktisk ikke særlig sådan lyttet, tror jeg ikke, men det blev til gengæld meget omtalt. Det er helt vildt meget omtalt. Så derfor har jeg tit altså, troet, altså, det var jo så sammen med Michael Berthelsen, der tænkt, at nu laver vi noget, der var vildt. Men det var jo, altså jo, det er kontroversielt, men det, der blev sagt, er jo egentlig det, der var det interessante. Hvordan var det, at... Fungerede det? Fungerede det? Det fungerede jo, som det skulle. Blev folk sådan... Ja, ja. Det blev en virkelig, virkelig god debat, men der var ikke nogen, der gider at høre debatten. Det er ærgerligt. Det er pisseærgerligt. Jeg har gider at kommentere på, om man overhovedet må tage stoffer i radioen og sådan. Så derfor synes jeg, vi skulle have annonceret det, men det kan godt være, det havde givet samme. Jeg forstår ikke, hvorfor det bliver så kontroversielt, og det må man ikke. Og sådan noget. Jeg kan huske tilbage i 70-80'erne, der tog man jo langebane og speed som eksperiment. Jeg husker, hvad er det? Han er på TV2. Han er en kendt journalist i dag. Sådan en hyggefar, du ved ikke. Jeg kan ikke huske, nej, det er ikke Anders Madsen. Men der er sådan nogle baner speed, og man kan se det på YouTube, kæmpe baner. Og så sagde han, jamen så tog jeg i byen, og så sov jeg ikke i 2 dage, og sådan noget. Ja, okay. Men der var det helt okay, når det eksperiment, ikke? Men det er bare som om, at i dag, der bliver mere og mere krænket. Jo, men det har noget at gøre med de sociale medier. Altså folk, så kan man jo med det samme gå ind og fyre sin mening af at være netop krænket, eller rasende over et eller andet. Altså det er jo, som min kone siger om Facebook, that's for emotions, og folk de går jo lidt amok over det ene og det andet. Men skal de ikke lov til det, synes du? Jo, altså, ja, okay. Man kan jo bare lade være med at melde sig ind. Man kan jo melde sig ud, ikke? Ja, præcis. Vi har bare fået endnu flere medier. Instagram, der kan man også blive sur. Man kan blive sur på Twitter. Man kan blive sur over på TikTok. Altså, bliver du sur på det? Hvad? Bliver du sur på de sociale medier? Ja. Jeg er ikke rigtig sådan... Instagram synes jeg er sådan lidt af et dameblad. Jeg har en profil, men jeg er der aldrig. Nej, det TikTok, er jeg også. Lukkede jeg ned igen. Det synes jeg simpelthen var sådan en slags Twitter for... talentløse mennesker. Og så Twitter, synes jeg, er for elitært. Altså, det kan slet ikke være en del af, men jeg kigger der med. Jeg synes, efter Twitter er blevet til X, så synes jeg dog, at det er blevet... det er ikke blevet sådan, så det kontrolleret, at man sletter de her meninger og sådan nogle ting, ikke? Men det er jo bare stadigvæk mennesker, der sidder og jerker off. Fuldstændig. Altså, men Facebook, synes jeg alligevel, at man har fat i det, man kan kalde befolkning stadigvæk. Så hvad er min seneste Facebook-update? Det er, at jeg synes, biografbilletterne i Danmark
er alt for dyre. 140 kroner nu for. Det er fuldstændig sindssygt. Ja, og så kan jeg så ligesom, det jeg så gør, det jeg bruger Facebook til. Ja. Det er ligesom at sige, jeg har før lavet noget om det her prisudviklingen. Altså hvis prisudviklingen, prisindekset skulle have fuldt biografpriserne, så ville en liter mælk i dag koste 65 kroner eller sådan, du ved. Og så prøv ligesom at mærke, hvad er folkestemningen. Og jeg tror, der er sådan 200 likes, 250 likes eller sådan noget. Og det er faktisk svært at få 250 likes. Det er svært at få 250 likes. Utroligt nok. Ja, det er det. Folk er blevet nære med deres likes. men det siger man noget om. Okay, det optager folk, og der er en masse kommentarer, og hvordan forstår de det? Og det gør så... Altså hele meningen med sådan et opslag er, at jeg vil lave eller indkalde til en demo, hvor vi skal demonstrere for en nordisk film, ja, som har et monopol-lignende biograf, ja, udbud, ikke? Og har sat prisen så højt, og popcornspriserne, og så vil vi demonstrere. Og så på den måde, så laver jeg noget journalistisk aktivisme, og der er jo folk derinde, der melder sig, jeg kommer, det har jeg prøvet før, halvdelen kommer ikke. Nej, det er klart. Det er ligesom indkaldt til en fest på film. Men kommer den anden halvdel? Den sidste demo, jeg indkaldt til, det var i forhold til koranloven over på Christiansborg, eller foran Christiansborg, der kom, jeg tror, der kom tre. Er du imod, eller for? Hvad? For, du er imod koranloven? Ja, ja. Jeg er imod alt. Jeg er imod alt, men der kom tre, tror jeg, med demonstranter, ikke? Ja. Så det er ikke altid, det sådan batter, men det er jo nok til at lave tv. Ja. Og så rykker Ekstrabladet ud. Altså, jeg har en hoffotograf, Frej, og så rykker vi ud, og så laver vi nogle små indslag, og så sådan set lige meget, om der er kun er to eller tre, fordi der er nogen, der interviewer, der er nogen, der spiller bold med. Ja. Så det er egentlig meget det, jeg laver. Sådan, det, jeg går og selv bliver indigneret over og rasende over og synes er for dårligt, jeg tænker, er der egentlig ikke et indslag i det? Jeg mener, jeg har det andet på vej. Det er bare for at nævne, hvor småt det kan blive for mig. Ja, kom igen. Altså for eksempel, så den, jeg kommer på sådan meget fast på en bestemt tankstation. Ja. På vej hjem, tit, hvis jeg har bilen, nu er jeg så tog i dag. Men så skal jeg lige have en fransk hotdog, ikke? Så kan jeg sgu ikke få remoulade i. Og så kunne du tænke, hvem spiser det også? Jamen det er det. Jeg synes jo, at remoulade er den danske kaviar, ikke? Det er meget dansk. Ja, det er rigtigt nok. Men det der historie, det er, at jeg i et år nu har sagt, kan I skaffe remoulade? Mm. Fordi jeg godt tænkte mig at få remoulade. Mm. Jamen det kan de godt og sådan noget. Og det ved, altså, jeg har også spurgt, hvorfor er det blevet afskaffet? Fordi det er jo noget, man normalt har altså, ved siden det af. Det tænker jeg da også. Chili. Især hvis man har pølser, så har du også en remoulade. Det er det. Ja, det er egentlig. Altså, en pølsevogn uden remoulade, utænkeligt. Det er sygt. Det er sygt. Ja, det er fandme sygt. Men det sjove er bare, at de der 19-årige, der står bag den der skranke der, de siger bare hele tiden, ja, ja. Så, og så nu er jeg kommet til et nyt niveau, hvor jeg siger til dem, har I egentlig fået bragt min klage videre? Det tror jeg ikke, men jeg skal nok huske det, hvis jeg ikke glemmer det, siger det så eller sådan noget. Ikke? Så prøv at høre, hvad er det, der gør? Altså, skal vi tatovere det på dig? Eller skal du bare sige til din chef? Fat det nu. Ja, men sådan er det. Ja. Og så derfor der tænker jeg, der er noget her, hvor jeg kan gå ind i servicesamfundet. Altså, det er ja, jamen, det er, fordi det er en samfundsting, og det er egentlig, men det er bare sådan, jamen, det kan vi sagtens. Ja, jamen, der er ikke en skid, der gør noget ved det. Det er rigtigt. Det kan man faktisk tilpasse meget samfundet. Ja, så det er sådan noget, jeg laver. Altså, alle de 19-årige hjernedøde, der står nede i Netto, undskyld, jeg siger det, altså, som overhovedet ikke interesserer sig for sit job, men bare er der. Ja. Det vil også godt tænke mig at tage et lille opgør med. Så skal jeg måske ned og demonstrere der, ikke? Men det er mere for, jeg ved godt, det har en vis populistisk, et populistisk skær. Mm. Fordi, og det har man jo på Ekstrabladet, vi tager nogle lidt folkelige, populære ting, og så sætter vi det lidt firkantet op, og siger, kunne vi du ved, gøre noget ved det. Men handler det om journalistik for dig, eller kliks? Altså, tænker du, som udgangspunkt er jeg lidt ligeglad med kliks. Som udgangspunkt. Men Ekstrabladet, de vil jo gerne have. Ja, de går desværre kun op i kliks. Ja. Jeg har lavet masser af happenings, som ingen opmærksomhed har fået, og som jeg er stolt af. Og tit synes jeg, noget af det, der er bedst forløst, desværre ikke er det, som har fået flest kommentarer. Men det kan også, nogle gange er det også gået op i en højere enhed. Men her på den her vis, der er Kliks skud. Ja. Og Knud Brix, som egentlig burde have siddet her, for vi sidder jo i hjørnekontoret, som det hedder, ja, hvor samtlige chefredaktører i al den tid Ekstrabladet har eksisteret. Altså, de har haft kontor og skrivebord lige her, Victor Andreasen, altså alle mulige. Ja, de store. Er de store. Knud Brix, eller det var nok Henrik Fortrup, der valgte at ligesom være lidt mere ydmyg med det. De havde ikke brug for sådan en stor kontor. Det er sjovt at sige, at Henrik Fortrup havde været ydmyg. Det er åbenbart tiderne. Så de har valgt at gøre det her til et mødelokale. Det er fint, men det de nok vil protestere mod, det er, at jeg siger, at Ekstrabladet er en klikavis, fordi ingen vil indrømme det, vel?
Altså, der er jo ikke nogen, der... Selvfølgelig gælder klikket, men der er ikke nogen, der vil indrømme, at det kun er klikket, der gælder. Mm. Men det er det jo på mange måder. Det er det jo, for fanden. Altså, så det er også tit noget med, at du kan egentlig lave hvad som helst, bare du laver en god rubrik. Det er sådan, det er ikke. Og man kan også godt se, at Berlingske og sådan noget, de vil gerne være en respektabel avis. Men så kommer de jo med celebrity gossip og sådan noget, ikke? Ja. Men nu taber jeg lidt det. Ja. Og jeg ved også, at jeg hører en ting, som jeg har tænkt rigtig meget over. Altså, det der med at lukke kommentarsporene på Facebook for eksempel for aviserne. Hvordan har du med det? Censur? Ja, altså det er jo... jeg har det rigtig dårligt med censur, men det er jo desværre en nødvendighed. Jeg selv nogle gange... Er det nødvendigt, synes du, Vilde? Jamen det er jo fordi... Jamen, ja, det er det jo faktisk, fordi jeg har selv været både gjort opmærksom og selv blevet opmærksom på kommentarfelter på Ekstrabladet, ja. Altså vores Facebook, hvor folk jo egentlig æreskrænker hinanden, ikke? Jo, men er det ikke ligegyldigt, det er ikke bare ord? Gør det sådan. Altså, du kan også lide kring folk. Jo, ja. Jamen, jeg ved ikke, fordi der skete jo det med nationen her. At det blev meget racistisk. Det blev racistisk, det blev sexistisk, og vi havde især kvinder ansat. Men det var jo, det var humoristisk for os alle sammen at sidde og grine af. Ja, det kan du sige, men for nogle af de lidt mere mørklødede kvinder, som var ansat her, som altså både var mørke og kvinder, altså dermed fik dobbeltpakken, altså racistiske kommentarer og sexistiske kommentarer. Der tror jeg, de synes, det var træls, at hver gang, at de ligesom skulle lægge en... eller hver gang, de skrev en artikel, altså, så blev de bare svinet til, ikke? Men så synes jeg bare ikke, man skal være en offentlig person. Jeg har det jo sådan, altså på min TikTok, der får jeg sådan 400.000 visninger. Måske 1.000 af de kommentarer, der kommer, de kalder mig... Solkongen og fede svin. Er der noget rigtigt i det, altså, som du, altså, eller synes du bare, eller er du bare ligeglad? Jeg er fuldstændig ligeglad. Altså, det er så underordnet for mig, fordi altså, hvad rager det mig? Altså, jeg laver content, jo flere kommentarer, jo mere booster den op. Ikke? Og jeg får jo også, så får jeg så 5.000 kommentarer, eller 5.000 af de folk, der ser den, ikke, som synes, at det her er fedt. Så hvad fanden rager det mig? Men der vil jeg så sige, at jeg tror bare, at jeg mener, sociale medier, hvad har de... Altså, det er ikke helt gået, som vi ønskede. Altså, jeg er lidt bange for, at det har gjort verden dummere. Altså, det har en eller anden form for idiotiens tyranni eller dumhedens tyranni. Og der tror jeg nok, at jeg efterhånden er kommet på det hold, hvor jeg vil ønske, at folk modererer sig selv lidt, fordi vi får ikke nogen særlig værdifuld diskussion, at du kan så ignorere det, men der kommer ikke noget ud af det. Nej, det er folk egentlig, sidder bare og kaster det ud, ikke? Men man skal ikke have lov til det som et frit demokrati og samfund. Det var også derfor, vi havde nationen, hvor man jo bare kunne lade være med at gå ind. Altså, men det blev en kult lidt. Ja, ja. Det blev lidt en kult. Og der er jo stadigvæk nogle af de, der kælder mennesker tilbage på, især på Ekstrabladets Facebook, der jo altså, lynhurtigt får det til at handle om netop racisme, ja. Eller noget med Hitler. Og det er fint nok, at jeg tror, det er måske meget godt, at de har et sted, de kan få luft og ånden. Afreagere. Men jeg ved ikke helt, om det hører til under samtlige artikler. Men du er jo selv for eksempel imod koranloven. Ja. Ikke? Og altså, det er jo også... Det gør også ondt på folk, jo. Ja, men er du ikke imod koranloven? Jo. jo, men altså, jeg er enig med det. Jeg vil bare gerne forstå din idé bag det, din tanke bag det. Altså, at der er nogen form for censur, der er okay. Ja, nej, altså, jeg vil sige, at sådan her selvcensur er okay. Jeg har sådan lidt et motto, der hedder kun... Det var noget, jeg fandt på. Jeg har efterhånden sagt det mange gange, man skal altid prøve at komme i tanke om det. Ja. Det er sådan et citat, jeg selv har fundet på. Selvkontrol er godt, kontrol af andre ikke godt. Fuldstændig enig. Man kan sige, at selvcensur er godt, ja. Censur andre. Altså, jeg ved ikke, om selvcensur er godt, men hvis du har lyst til at censurere dig selv, i det øjeblik, du er i gang med at være racistisk, så er det måske en meget god idé. Ja. Ikke? Enig. Men med koranloven, der har det bare sådan, at jeg synes jo, altså, det er jo, jeg er jo stolt af at være et land, hvor vi har så... Altså så udvide en ytringsfrihed, ikke? Jo. Og den skal jo ikke beskyttes. Men mest var jeg nu bekymret for alle de kunstnere, der pludselig ikke kan lave anti-muslimske værker eller sådan. Ja, jamen, præcis. Altså Fiyose Baoké var jo et meget godt eksempel på en, der er flygtet fra Iran og har lavet noget islamkritisk kunst, og nu kan hun ikke længere lave det. Altså ja. Altså bare for at nævne nogle kunstnere, der kom i klemme. Folk er nødt til at forstå, hvor, altså der er forskellige måder at være islamkritisk på. Ja. Islam er jo ikke i sig selv, når de muslimer, der bor i Danmark, det er jo det, der er problemet. Nej. Når man ser på Iran, så er det jo et kæmpe problem jo. Men ja, det er også det, jeg forstår feminisme, fordi at de går så højt lige op, at vi skal være minoriteter, altså vi skal være skole ved dem og sådan noget. Ikke? Men hvorfor tager man så ikke til Iran, og så er feminist dernede? Jo, det ville være vildt. I stedet for i Danmark, hvor vi egentlig har det super fint.
Det svarer lidt til at sige, at de der homoseksuelle Eurovision-typer, ja. Altså det er jo sådan lidt en bøsefest, ja, det kan vi lige så godt sige. Det er drag show. Altså, når vi så skal have Eurovision her om en måneds tid, og Israel går på og synger, ja. Og de buer, ja. Så forestil dig, at de holdt efter festen nede i Palæstina. Altså, der er noget... Det er rent, jeg kan sagt at se... Altså, de ville jo aldrig kunne afholde Eurovision i Palæstina. Altså, ikke kun fordi de er bombede til fuldstændig atomer, ja. Men fordi, at dernede kaster man jo bøsser ud fra rooftop parties. Så der er noget... Altså, tiden er bare... Den er vendt på hovedet. Hvad fanden er det foregår? Ja, det er lidt... jeg har lidt svært ved at følge med. Ja, men mit job er jo at se på de der paradokser og prøve at løse dem. Eller i hvert fald... gør opmærksom på og det er også derfor, jeg synes, det er interessant, og det er også det, jeg tager dig ind, fordi at det er det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide journalistik, som egentlig er journalistik. Så det virker ikke som om, du er klikbaseret. Det virker ikke, som om, at jeg læser din Facebook. Selv i de små tråde på Facebook, der går du bare all in, du ved. Ja. Altså, jeg vil utrolig gerne have flere likes, lad mig sige det. Men jeg får det ikke. Nej. Og det, jeg har aldrig været sådan særlig populær, og jeg er heller ikke kendt på en måde, hvor jeg sådan... det hænder, jeg bliver genkendt, hvis jeg lige har haft en video op. Man skal også... Så har du også lige haft Kasper Christensen med i din podcast, for eksempel, ikke? Ja, men Ekstrabladet er også en enorm platform. Ja, platform. Jeg mente faktisk en digital platform, så nogle af de videoer, jeg har lavet, har jo haft 1 million views. Ja. Så det gør, at jeg er lidt genkendelse derude nogle gange nede i Netto, og folk siger, det er en god video. Sådan. Men ellers så går jeg her bare rundt og passer mig selv. Ja. Og drømmer egentlig om at få en masse likes. Ja, for du kan godt lige blive set. Ja, men jeg er fuldstændig kompromisløs. I forhold til, altså jeg vil ikke skrive noget, eller gøre noget for at få likes. Nej. Jeg tværtimod vil jeg hellere det modsatte. Jeg tror i virkeligheden, jeg er lidt mere vild med at, hvad skal man sige, sådan tækkes det politisk ukorrekte. Jeg synes, det er sjovere at få nogen, altså ikke sådan nationen tosserne, men nogen, jeg er meget optaget af dem, der ikke rigtig kan komme til fadet, altså bliver udskammet og... Ja. Og ligesom ikke får lov at være med i debatten, fordi de har en bestemt type holdninger, som ikke er konsensus. Ja. Dem er jeg optaget af, og der er jeg måske sådan lidt også vild nok, altså lidt nok, eller lidt en vild nok type med selv på Facebook. Altså jeg tror også nogle gange, jeg hælder til folk, eller til at skrive noget, folk synes er for mærkeligt. Det jeg synes er spændende, fordi at det der med, folk ikke må have en platform, det er jo sådan, det er blevet i dag. Du skal have en bestemt holdning, en bestemt agenda, ja. Og den skal være meget, meget venstreorienteret. Og hvis ikke du har den venstreorienterede agenda, så er du fucked. Så hvis du er hvid heteroseksuel mand, så er du jo ingenting i København. Det er det. Så jeg er nok lidt over mod det anti-vogue og sådan. Altså det, der er sket noget, der... Men hvornår er du blevet anti-vogue? Fordi du var da også med til at kaste sten i ungdomshuset. Ja, jeg har været revrød. Jeg stemte SF for Enhedslisten. Jeg har også været selv kommunist, og det er freak, jeg tænker på. Altså, hvad fanden foregår der? Jamen det tror jeg, da jeg fandt ud af, min egen søn, som er 20 år i dag, han kom meget i ungdomshuset, ja. og det var jo i de år der, sådan 16-17 stykker, hvor woke-ismen ligesom startede, Me Too og identitetssøgning, altså ja. Det her med... Altså, er der 745 køn eller 2? Ja, der kunne han næsten ikke få lov at være en ung mand i ungdomshuset, wow. Altså... Og han følte sig diskrimineret i ungdomshuset. Fordi han var mand, eller hvad? Jamen, fordi at han... Var normal. Ja, fordi han var normal. Og ikke havde en flydende kønsidentitet, så var man ligesom... jamen, altså, du ved, når ungdomshuset har været med til sådan noget pride, og så har de jo gået efter... Så skulle de sorte være forrest, og så grønlænderne. Altså, et år, de hvide ikke måtte gå med, eller hvad mindre... at de var gay, eller hvordan var det? Altså, det var super racistisk. Ja, så der begyndte jeg at tænke, hvad fanden er det med de tolerante? Altså dem, der engang var tolerante, er blevet de nye intolerante. Så har jeg bare hele tiden på en eller anden måde røget i clinch, med også med mange af mine videoer, med de her, altså kvindfo, og jeg peger derovre, fordi de har kontor derovre. Jamen alle mulige, altså, hvor jeg egentlig har tænkt, ej, det der, altså, og det er også noget ekstra blad, noget det politisk korrekte, det bliver du nødt til at gå op imod, og det har altid været avisens holdning. Altså på den måde, det er sjovt, at Ekstra Bladet er en lillebror til politikken, ikke? Som i den grad er et politisk korrekt univers. Ja. Så ens rolle er jo også defineret her på avisen, men den passer også til mig. Ja. Altså det var sikkert derfor, de ringede og spurgte, om jeg ikke ville begynde at lave lidt der i 2020. Du passer pissegodt på Ekstra Bladet. Altså, ja, jeg troede det faktisk ikke selv, fordi jeg har ikke selv nogensinde sådan tænkt, Ekstra Bladet, det er lige mig.
Jeg har faktisk synes, at avisen måske var netop for klikagtig og for plat. Ja, okay. Yeah. Men der er også sket op på Ekstra Bladet. For 10 år siden, der var den meget mere sådan sjovfuld. Der var en anden måde at skrive på. Jamen netop sådan lidt... Det er blevet mere seriøst, og det synes jeg. Det synes jeg nemlig også, det er. Jamen, når jeg siger sjovt, jeg ved ikke, om det er rigtigt ord, men man havde sådan en, der kunne næsten være en sexistisk tone. En teenage ungdoms, eller noget, der var noget. Ja, der var et eller andet. Ja. Hvor niveauet måske er blevet hævet lidt, jeg ved det ikke helt, altså, og jeg kan heller ikke sige, at jeg selv nødvendigvis har hævet det, men der er en anden tilgang, og samtidig med, at den ånden er intakt, ikke? Jo. Men nu kan jeg ikke huske, hvor vi kom fra alligevel. Men kan jeg lige tage en mad, så? Ja, tager du mad. Fordi jeg har min mor, vil sige, Freudian slip. Min kone har jeg sgu en lille madpakke til mig. Freudian slip, ja. Danish tapas. Er han sindssyg? Nej, men altså, lad os tage den. Hvor fanden skulle vi, hvad fanden, hvor kom vi fra? Kommer der en reklame der, eller hvad? Ja, det skal vi faktisk have. Kan du lige tage det der weed op? Jo. Ryger du weed? Ikke nu da. Nej, ikke nu. Men ja. Det er lovlige, sager nemlig, og det er faktisk noget, du bliver... Vil du gerne sidde og ryge dig? Nej. Jeg skal bare lige lave reklame. Nå. Det er... der er også... kan du lige syge psykedelia og sådan noget, ikke? Det er lovlige psykedelia og sådan her bare. Men det er da ligesom raske planter, det der, nu? Det er ligesom... det ved jeg ikke. Hawaiian Baby Woodrose, det minder meget om LSD. Det er lovligt LSD. Virker som LSD. Skal vi lave en reklame her nu? Eller vil du have, at vi laver den efterfølgende film af det der? For jeg vil hellere snakke med ham, end at bruge tid på det. Ja, og så laver vi en bagefter. Det gør vi. Nå, lad os snakke om... Jeg vil gerne snakke om... jeg synes, på politisk korrekt har vi snakket meget om. Har vi det? Jo. Selvom det er bare et fucking godt emne. Ja, men der er vi jo håbløst enige. Ja, det er det. Der bliver det svært. Men jeg tror, bare, det er det med problemet med, at vi er meget, meget håbløst enige på meget. Hvad? Efter... Okay, kom. Er du klar? Nå, jamen altså, du er jo uddannet journalist. Ja. Hvornår blev du det? 2001. Jeg havde at gå på journalisthøjskolen først. Er det rigtigt? Ja. Hvorfor? Men det er sjovt, jeg synes, det var sådan lidt et smartenheim af sted, hvor mange af mine klassekammerater havde kendt søskende eller onkler eller whatever, der var ansat et eller andet sted på TV2. Eller... Ja. Det var ligesom om, det virkede for mig som sådan en selvgenererende, indspist sådan branche, altså, hvor mange netop havde familie, der netop var journalister, og altså, som om at alle kendte alle, de kunne sidde. Jeg kom ind ved et tilfælde, det var fordi jeg sad og skrev skrivebordsromaner, ikke? Altså som man kalder det, når de ikke bliver udgivet. Ja. Og min daværende kæreste sagde til mig, at du skriver simpelthen så godt, så måske skulle du overveje journalisterskolen. Det havde jeg aldrig overvejet. Jeg har aldrig haft tanken. Søgt ind. Kom ind. Det er svært i sig selv. Det er vildt nok. Ja, for dengang der var det... Ja, jeg ved ikke rigtig, hvordan det er i dag, men dengang var det jo en prøve, fire, man mødte op til. Der er fire faser, tre faser nu, eller sådan noget. Ja. Okay, men så mødte jeg op, og første dag synes jeg, de andre var så forfærdelige at høre på, at jeg ligesom blev hjemme i 3 dage. Og hvor jeg overvejede, om jeg kunne holde ud og være i klasse med den type menneske. Ja. Der er jo det med også journalister, og det underlige er, at jeg måske passede ind. Jeg kan ikke finde ud af, om faget har gjort mig til det. Men det er jo nok det mest narcissistiske fag på jord, ikke? Altså, det er fyldt med borderliners og grænseoverskridende tosser, altså. Er det det? Ja, det, fordi... er det, det er det fucking i dag. Det er det fandme, mand. Jamen, det er det nemmeste fag, hvor du kan få hurtig bekræftelse. Og der er jo også... Et eller andet mærkeligt i, at det er også en mobbebranche. Altså, jeg mener, Ekstra Bladet er jo en avis, der mobber offentligt. Ja. Hvis du nu går ind og kigger på, hvem der er ansat på Ekstra Bladet, jeg håber ikke, at du har skudt for det her. Men det er jo... Det, for mig ligner det nogen, der selv har været mobbet engang. Altså, det er jo sådan lidt nærmendes paradis her. Er det? Altså, du kan ikke udgive et modeblad her fra Ekstra Bladet, altså hvis du ligesom tager et billede af hver medarbejder. De fleste ligner bare nogle almindelige nørder. Så for mig virker det som nogen, der er mødt ind for at give payback for alle deres trængsler. Og man siger om livet, at man skal prøve at lade være med at give smerten videre, men det er ikke tilfældet i journalistbranchen. Ja, jamen det er fint. Ja, undskyld, hvad? Altså, der er ligesom om, og det var måske det, jeg havde det svært med dengang, at det var sådan en, det er en meget hård branche, eller en hård tone. Man high-fiver, når man har lavet en anden artikel, hvor nogen,
er kommet i klemme. Kan du se dig selv, fra da du blev journalist, til hvor meget det ændrede sig nu, hvad journalistik er i dag? Kan du se dig selv i det? Ja, altså der er jo bare sket det, at vi er blevet digitale. Altså jeg er jo fra en analog tid. Jeg synes du ikke, der er sket noget med journalister? Jeg synes journalister, de er blevet meget, meget vattet, og jeg synes, det er blevet meget, meget useriøst, og man egentlig bare lave artikler, fordi chefredaktøren siger det. Det er ikke fordi du er sulten efter det her, jeg vil vise den her historie nu. Ligesom Morten Spiegelhauer for eksempel er dygtig til det. Nej, men der er sket, altså det væsentligste, der er sket, er, at jeg, altså nu kan man jo sige, nu har jeg både været TV, været radio, været sådan noget. Og jeg har også haft praktikanter, der siger, hvornår kan jeg sådan komme til? Ja, ja, ja. Men jeg brugte jo 10 år på at sidde og line op til andre. Yes. Så det der tilbage til mesterlæren. Det er hårdt arbejde. Ja, og jeg kan alle grundtingene. Der bliver lige lukket ned for et par gardiner. Ja. Solen skinner inden. Jeg man kunne ikke bare komme til fadet, man må ligesom gå den lange. Man må være sulten efter det. Ja. Men de er så sandelig også sultne i dag, de unge. De mener bare, at de kan komme til nu, fordi, hey, jeg har en genial idé, og jeg kan jo også selv filme det og sådan noget. Ja. Og det er ikke helt sådan, det fungerer. Men man skal vel også have en genial idé. Nå, men jeg mener bare, det handler jo ikke om, at du selv skal på. Det handler om, hvilken idé er det egentlig, du har? Hvad er det, du er? Jeg vil gerne tilbage til det her ord indignation. Altså, hvad er det, du er vred over? Hvad er det, du vil med din journalistik? Ja. Hvad vil du ændre? Hvor er det, du synes, at der skal ske noget i verden, som du kan bidrage til. Ja, præcis. Men. Vi får jo, hvad? Er det 10 eller 12 praktikanter hver år her? Eller sådan noget. Og det er nok ikke alle, der lige har den DNA. Ingen nævnt, ingen glemt, og ja, det kan man også nå at få. Så tror du, at mange af de praktikanter, I får, måske er vattet ind fra barnsben af? Jeg ved det ikke. Måske er forskvattet, måske er blevet opdraget i København på en bare meget, meget, meget blød måde. Ja, altså jeg vil sige, dem, vi har på Ekstrabladet, er jo nok ikke. Altså dem, jeg i virkeligheden har lyst til at kritisere, men nej, fordi, selvfølgelig ikke. Fordi hvis man overhovedet er ved herind, så ved man også godt, at det går ikke at være woke og politisk korrekt, og ligesom, du ved, altså derfor kan du selvfølgelig godt være lidt, du kan godt være feministisk anlagt, hvad ved jeg, men man er nødt til at have et eller andet form for at oprøre mod autoriteterne, eller en mistro til, hvad du, altså informationshelvedes, du ved, der er nogle ting, der gør sig gældende. Og der er noget af det værste er jo, når journalister ligesom går med en eller anden konsensusholdning, eller ikke er kritiske nok. Og det er også derfor, det nye ord, nu er det efterhånden blevet lidt gammelt, det har været, vi er magtkritiske. Ja. Det er, som om det er nødvendigt at sige. Seriøst, ja. Altså, men det siger alle om sig selv, vi er magtkritiske. det er netop det, du skal er. Du være, jo. Ja. Og det gælder i stort og småt. Det gælder sådan set, hvis der er nogen, der ikke får undersøgt noget fugt i en eller andens boligforening, hvad hedder sådan noget, når man bliver angrebet af. Det vil jeg kræfte mig ikke. Hvad? Det vil jeg ikke. Nej, du ved, jeg mener bare, det er helt de små historier med nogen, der ikke kan bo i deres bolig, fordi der er kommet svampespore eller sådan noget. Det er helt til de små historier, ja. Til de store med regeringen, men det er også at være. Jeg synes for eksempel, altså det sidste store eksempel på, at vi ikke var kritiske nok, det var, da coronaen ramte, og vi fik alle restriktionerne. Ja. Der var Ekstrabladet har været ude og undskylde. Har de det? Ja, altså fordi vi var simpelthen ikke kritiske nok, men vi havde jo ikke viden nok om, hvad var det for en sygdom. Har Ekstrabladet været ude og sige undskyld? Det synes jeg er vildt. Jeg tror, men jeg mener, Henrik Fortrup fik skrevet i en eller anden leder, at det ville vi gøre en undskyld for, at vi simpelthen ikke var gået. Det er meget respekt for. Det må jeg sige. Men der havde jeg mange tanker. Jeg rendte selv rundt og lavede mange videoer, altså, som gjorde grin med restriktionerne. Ikke? Og det, efterhånden, da der var gået et år eller halvanden, blev det også tydeligt, hvor latterligt det var. Man skulle ringe til en restaurant. Ja, hvad der foregår. Det var sygt. Ja, men fra starten var jeg vred over, at man var så forsigtig. Altså, jeg kunne mærke det selv. Jeg var selv ved at gå ned og hjem. Jeg var freelancer på det tidspunkt. Ja. Jeg lever jo også at være filmanmelder, og biograferne var lukket, og men jeg kunne så ikke søge erstatning og sådan noget, så der var mange andre, der gik simpelthen ned, når man hjem med deres virksomheder og mistede. Ja, men det var ikke lige for at være alt for konspirationsteoretisk, vel? Men altså, nu er du filmanmelder, har du set Reefer Vendetta-filmen? Reefer Vendetta med Guy Fawkes, ham med masken, du ved. Nej. Hvor man også har udgangsforbud og sådan noget lort, ikke? Ja. Jeg synes at det er meget, meget uhyggeligt, at WEF, Klaus Schwab og sådan noget, ikke? De ting, han siger, og det der med, at vi skal til 2030, så skal vi ikke eje noget. Vi skal være glade, og
Altså, vi skal ikke eje nogen ting. Vi skal lege biler hinanden, og vi skal have 15 minutter. Åh, ja, det er ret nok. Den er med på, ja. Hvad fanden er der foregår? Det ved hvad jeg helvede ikke. Er det, der foregår? Men er vi for det? Er det ikke sådan en actionfilm? Hvad? Er det ikke en actionfilm? Jo, det er en actionfilm. Og så men, har den nærrådet. Jeg ved godt, hvad det er for en. Ja. Selve historien i den er egentlig lige præcis som corona, det var. Altså, det var okay. Det, vi havde ved udgangsforbud, og man må ikke det ene eller andet. Ikke? Det er selvfølgelig en actionfilm. men jeg synes, det er meget, meget skræmmende, altså, som WWF har så meget magt. Og over de der, hvad er det 30 verdensmål? Hvad er det 20 verdensmål? Det der pis, de har gang i. Hvor at vi i 2030, der skal vi simpelthen være fuldstændig, ja, fuldstændig, hvad fanden siger man? Man skal ikke eje noget, en skid. Du skal bare lege ting af andre folk, for ligesom at køre rundt, ikke? Og vi skal have 5-minutters by, ligesom Odense er blevet 5-minutters by, ikke? Hvad er det? Det er, at du har, ligesom Rosengårdscenteret, ikke? Åh, oh, ja, det er rigtigt. Sådan noget her. Men så styrer alle små virksomheder. Så alle de store, de har monopol på alt jo. Ja. Det er jo skræmmende af helvede til at tænke på, at om måske 5-6 år, der er alle små virksomheder væk, og det bliver ligesom en arbejdslejr, ja, vi lever i. Det er, kommunen er lidt en arbejdslejr, synes jeg. Jeg har lige læst om et kinesisk altså et højhusmiljø, ja, hvor man slet ikke behøver at gå ud. Der er sindssygt, der er politistation og supermarked og læger og alt muligt inde i højhuset. Bygningen. Altså sådan som fremtiden. Jamen, jeg er da også bekymret for fremtiden. Jeg er ikke engang, det er sjovt, at jeg er slet ikke sådan rigtig, jo, jeg er da også bekymret for klimaet, men jeg er ikke sådan helt på den vogn der. Nej. Jeg er mere bekymret for, hvad sådan noget som, altså, kunstig intelligens, altså AI, ja, gør ved os. Hvordan det overtager. Nu så også lige Mission Impossible i går aftes, faldt i søvn. Men den nye, altså, ja, den nye, jeg faldt faktisk i søvn. Ja, utroligt nok. Men det er meget mere bekymret for, og hvordan det sådan, Og at man ikke kan stole på information, det må være journalisternes største udfordring. Virkelig. At ingen tror på, hvad man siger. Eller seriøst? Og det, men det er også det, vi lærer på medievidenskab. Jeg synes, vores studie er meget venstreorienteret. Og de ting, vi får at vide, at vi skal være kritiske. Ja. Vi skal være kritiske på deres måde. Ja, der er en måde at være kritisk på, ikke? Du må ikke være imod, altså, deres agenda. Ja. Hvis du gør det, så er du fake news. Det underlige med at være woke er jo, at det er jo et andet ord for at være bevidst, og det er rigtig godt at være bevidst om, hvordan verden er sammen. Problemet er bare, at den der form for bevidsthed handler kun om, altså en bestemt form for bevidsthed, ja, nemlig hvem der er undertrykt, og hvem der ligesom er blevet, hvem der ikke får lov at komme til. Og jeg ved ikke, jeg er selv vokset op i, du ved, noget værre proletar over i Jylland. Jeg har aldrig følt mig som, altså, det mindste privilegerede hvid. Jeg synes, jeg har måttet kæmpe for alt, hvad jeg har. Ja. Og jeg har en bundløs gæld, og altså, jeg ejer ikke noget. Altså, jeg har svært ved at se, hvordan jeg er privilegeret, så jeg har også svært ved at se en verden, hvor man på forhånd bliver udpeget som privilegeret, bare fordi man er hvid og midalderne, ja, og sådan noget. Ikke? Så det er klart, der kæmper jeg fuldstændig imod, fordi jeg kan simpelthen ikke mærke det inde i mig selv. Nej. Derimod kan jeg mærke, at der er nogle kvinder, og man kan sådan set også være sort, man kan være alt muligt andet, der har langt flere privilegier end mig. Så måske handler det ikke så meget om hudfarve længere. Altså, jeg mener, det er som om den kamp har været kæmpet, og vi har været der. Vi har været der over i biografen, Palast, der går den der farven lilla. Ja. Altså, vi har forstået det. Men det er ligesom om, der er nogen, der bliver ved med at altså, nærmere fastholde os i nogle stereotyper. Det er som om, at alle vil være den nye, altså alle sorte her i Danmark vil være den nye Rosa Parks, du ved ikke? Ja, lige præcis. Hun har været der. Ja. Det er sådan, vi har det godt. Vi kan godt lide jer. I er velkomne. Hvad laver I? Hvad er problemet? Hvorfor det synes jeg altså. Ja, jeg er så træt af at høre, om hvide mennesker skal fortælle mig, hvordan jeg skal have det. Jeg skal være minoritet, og jeg skal føle mig krænket. Gud, hvad er ej. Men nu hedder du jo også Kenneth. Kenneth Thumann Nordendorf. Nordendorf, det er sådan lidt tysk. Det er lidt mere, men jeg er ikke så arisk. Det hjælper garanteret at hedde Kenneth. Ja, det tror jeg. Altså, hvis du søger et job eller sådan. Nordendorf, ja, det gør det sgu nok. Kenneth Nordendorf, men så kommer men så ser de mig, og så dukker op med stiksår i ansigtet og tusser på hænderne. Men har du oplevet racisme? Nej, ikke rigtigt. Jeg har da oplevet det. Folk har kaldt mig perker, folk kalder mig sorte svin og sådan noget, ikke? Og jeg har også blevet kaldt. Jeg kan huske, da jeg spillede fodbold i nogle alder, så indvandrerne, de ville ikke tage imod mig, fordi de sagde, du er gul. Du er ikke rigtig, du er ikke rigtig. Fordi du er halv. Ja. Så men det er det eneste. Det gør det ondt. Men ellers har jeg kun oplevet sådan, jeg har blevet velkommen. Altså, jeg er blevet taget imod rigtig, rigtig pænt. Også uanset hvor jeg havde i Rødby. Der var den eneste brune dreng jo. Altså, jeg boede i Rødby, helt ned på Lolland.
og folk tog imod mig så pænt. Man kan komme længere væk. Ja, det kan man ikke. Det er noget, der boller man dyr og sådan noget jo. Jo, jo. Så altså. Det skal der også være plads til. Men der er vi liberale jo. Det er lovligt i Danmark jo. Nej, det er lovligt. Det bliver lovligt heldigt. Det er lovligt, det blev lovligt. Det ja, det er det, jeg er ked af jo, kan man sige. Nej, nej, men der er der, altså det, jeg siger ikke, at der ikke er nogen, der er jo altid udfordringer, som man siger på politikers sprog, men jeg synes, det bliver gjort værre, end det er. Meget værre. Jeg synes simpelthen, det er værre. Altså, det er virkelig noget, der bekymrer mig. Det er også, altså, du kan også se med Israel og Palæstina. Altså, vi er jo alle sammen enige om, at der er jo ikke nogen børn og civil, der skal bombes. Nej. Men du kan næsten ikke få lov at diskutere, altså, du ved, hvem er værst, Hamas eller Israel, uden at det ender i sådan en eller anden overdrevet. Altså, det er sådan had, ligesom ham fra TV2, der lige er blevet fyret, deres korrespondent dernede. Altså, det der med, at det er ligesom om. Altså det er igen noget politisk korrekthed, der styrer, eller sådan noget, der er sådan noget konsensus. Altså som om, altså jeg for eksempel, jeg synes jo Israel, altså de skal jo ikke bombe dernede, men jeg holder sådan som udgangspunkt lidt med dem i den forstand, at der var, altså Hamas begik et angreb, dræbte alle mulige uskyldige mennesker, børn og gamle kvinder, tog gidsler. Hvad ville man egentlig have gjort, hvis der var et par tusinde Hamas-terrorister, der var løbet ind i København og havde taget 1.300 gæster med til Sverige? Ja. Hvad skulle vi gøre? Skal vi forhandle en to-statsløsning? Altså, det er svært. Det er meget svært. Det ene er mere vanvittigt end det andet, alt det, der foregår dernede. Og jeg kan bare mærke, at jeg skriver nogle gange lidt om det på Facebook, og når man sådan prøver at diskutere det der, det kan også være, at jeg selv bliver lidt hård i min retorik, men så eksploderer det simpelthen. Helt vildt. Så jeg synes faktisk, at verden er blevet. Altså det underlige er, at vi er blevet dårligere til at lytte, og vi er blevet dårligere til sådan at sætte os ind i fakta. Det vil, hvis man sad og så det her, så ville man sikkert straks kunne beskylde mig for heller ikke at have sat mig ind i ting. Ja. Men det er som om, at vi har fået alle instrumenter, når vi fik internettet. Man kan lynhurtigt researche noget, men ingen gør det. Nej. Fordi det er en synsning. Og for eksempel i går, da jeg delte det her med Nordisk Films sindssygt eksplosive biografpriser, en af kommentarerne er, jeg synes ikke, du har ret. Jeg mener, jeg føler ikke, at det er. Så skal jeg prøve research med et link til Danmarks Statistik, altså hvor man kan se, at det er stedet eller andet. Bare fucking lige søg en Google-søgning. Prøv at høre, det vil være hurtigere at google, end at skrive kommentaren. Seriøst, det vil det. Det synes jeg er sindssygt bekymrende ved sociale medier, at folk vil faktisk hellere. Kender du ikke også dem, der skriver? Hvem er René Fredensborg? Jo. Altså hvis man nu er blevet hædret for et eller andet, så er det, altså du ved, med alle mulige semikendte eller kendte, så vil man ligesom gerne vise, at jeg kender ham i hvert fald, ikke? Du kunne jo lige google, ikke? Men det kunne man meget gøre. Så det blev sådan man synes åbenbart, at det er sådan lidt cool at være idiot, eller dum, eller begrænset, ikke? Desværre, ja, desværre. Det er jo dumhedens tyranni, og jeg sidder, grund til det ord er i min første top of mind, jeg sidder med en bog, som jeg prøver, hvor jeg, det kommer den ikke til at hedde, men det er sådan en arbejdstitel, fordi det også fletter sig ind, synes jeg, både i personligt mit arbejdsliv, men også mit familieliv, og altså. Jeg har skrevet en bog, den kan du jo læse. Schuft. Ja, jo. Hvad siger du? Temperaturen er for høj. Siger den, temperaturen er for høj? Hvad? Hvad fanden mener den? Det er pisse koldt derinde. Hvad så, hvis vi. Der sker det, at 45 minutter inde i det her interview, der fortæller kameraerne, at de er fucking overophedet. Så de går ud. Så vi har været nødt til at filme resten af interviewet på en iPhone, og det sørger jeg selvfølgelig for, ikke kommer til at foregå til nogle andre podcast. Det er simpelthen useriøst, så altså, jeg håber, at I lige bærer over med mig den her ene gang. Tak. Men det kommer også lidt an på, hvem der har pengene, og hvem det er, der har vestlige værdier, vel? Ja. Jeg kan så godt forstå det, jeg ved ikke, hvad jeg prøver på. Jeg prøver på at være kritisk, men jeg er ikke kritisk, så det bliver svært. Nej, men det, man skal ikke... Du kan ikke pretende. Det kan man ikke. Men hvis jeg har stået for noget, så er det jo bare at være mig selv. Yeah. Altså at tage de tests, det giver, og de jobs, man ikke får. Så du vil bare sige til, godt råd til mig, bare skid på, hvad andre folk siger. Jamen, du kan ikke fake en holdning. Hvis kan man ikke? Hvis du virkelig mener det, du kan da godt. Og det der med at stille sådan nogle. Altså, det skal man jo. Altså, stille kritiske spørgsmål. Men hvis du ærligt talt er dybt enig, så kan du lige så godt sige, jeg mener, om jeg er enig her. Bare have en dialog med det, ikke? Jo. Så har jeg lige en sidste konstitutionelle holdning, du ved ikke. Jeg har lige en sidste konstitutionelle holdning, I vil lukke af.
Altså min konstant holdning, det er, at fede mennesker, de må betale vægtafgift. Ja. På deres fede krop, i stedet for, at jeg skal betale på, for mine, ja, mine kufferter. Jo. Synes du ikke, at det er... Jo. Jo, det giver lige så meget mening, som at vi skal betale... Altså, du skal ikke have to sæder, bare fordi du er fed, jo. Nå, der er jo afgifter på cigaretter og øl og sådan noget, fordi Sundhedsstyrelsen mener, at man udgør en risiko. Men det er okay at være fed. Det er bare sådan... Jeg sidder lidt tyk, det er ikke det. Jeg er lidt fed. Jeg er også sådan... Jeg har lidt mouse og sådan noget, men jeg vejer sgu ikke 200 kilo. Nej. Og jeg vil også sige, at jeg synes også, at fedme skal ikke betale sig også skatteborgere. Nej, men det er ret nok. Altså fedme takst... Jo. Man kan sagtens argumentere for det. Det synes jeg godt, man kan. Altså ud fra et logisk princip, altså der er ingen tvivl om, at vores sygehusvæsen er belastet af fede mennesker. Nej, det er det virkelig. Altså, der er ikke... Det er der også ryger, jo, men dem takster vi også jo helst. Men det er sjovt, at man må godt smoking-shame, men ikke fat-shame. Altså, sådan er der så meget. Jeg skulle interviewe en tøs, ikke? Hun er tyk-aktivist, som var med i Signe Molles program, det er Signe Molle på Udebane. Nå, så sidestiller hun simpelthen fedme med kræft. Ja, det læste jeg bare lige ved at sige, det så jeg godt. Og det kan man ikke gøre for. Nej. Men, altså, ligesom med kræft, det kan du ikke gøre for. Så er det bare sådan, hvad er der med dig? Du kan bare lade med at sidde og køre i hovedet jo. Bare lade med at spise donuts hele tiden. Tænker ja, jeg, det er jo det, nu gentager jeg mig selv. Jeg synes, det der dumhedens tyranni udtryk er meget godt. Meget fordi at hun tyranniserer andre med sin utrolige uvidenhed. Ikke? Jo. Og det tror jeg faktisk er mit største oprør. Og så skal jeg selvfølgelig have en mente, at nu må jeg huske at sætte mig grundigt ind i sagerne selv. Ikke? Og det, der vil der jo altid være, at jeg mener, du ved, hvis man prøver at sætte sig ind i ligestillingsdebatten, så er der jo så meget statistik på begge sider, som på en eller anden måde, altså til sidst bliver man helt rundt forvirret. Ikke? Altså, det kommer lidt an på, hvad du tror på, og hvordan du læser tallene og sådan noget. Sådan er der så meget, hvor man kan, altså lidt ligesom i Israel og Palæstina, hvad... Altså, tror du på, hvad Hamas ligesom leverer af oplysninger omkring det døde? Altså, der er også lidt, hvad føler du lidt? Desværre lever vi også lidt i det, man kan kalde et demokrati, ikke? Altså, hvad føler du? Hvad er din emotionelle tilgang, ikke? Og det synes jeg bare, der er verden blevet virkelig svært. Synes du, at mænd er mere logisk tænkende end kvinder? Ja. Altså, ja, men jeg tror... Ja, altså, det jeg mener med det, det er, at kvinder måske tænker mere følelsesmæssigt, sådan ligesom de er gode til at være sygeplejersker, jordmoder, hvor vi ligesom er mere... Jamen, det er klart. Men jeg synes, at mænd er blevet mere altså, kvindagtige. Det må man heller ikke sige. Men i den forstand, at man sidder og diskuterer med mænd på Facebook, som kun er i deres følelser. Og det kunne sagtens være mig, der lige pludselig bliver malet op i et hjørne. Men synes du, at du kan se fra 20 år siden... at testosteron er begyndt at falde i samfundet, at man begynder ligesom at være mere og mere maskulin løs i samfundet. Ja, der er absolut folk. Og tak for det ledende spørgsmål. Ja. Og folk kan jo, eller mænd kan jo heller ikke rigtig lave børn mere. Vel? Nej. Altså, der er et eller andet. Altså, vi er blevet feminiseret. Det er vi. Og faktisk her den 8. marts, det er jo sådan om et par uger, der tænkte jeg, at jeg skulle ud og lave et eller andet ironisk sjovt omkring mandefeminister. Altså folk, der siger, at de er mandefeminister. Jeg synes, det er latterligt. Hvorfor skal du? Du kan jo for eksempel vælge at være maskulinist, som er modsætningen til feminist, og hvor du ligesom går ind for ligestilling. Ikke? Men hvorfor skulle du vælge ligesom at løbe helt over og sidde flere med feministerne? Altså, det overløb kan jo kun være for at fisse. Altså. Ja, det tror jeg fucking også, det er. Jeg tror, det er sådan nogle svage mænd, der ligesom... Det er de samme mænd, der vil sidde i en sauna med nøgne piger, jeg kan sige... Jamen altså, de der mænd, der vil få stiv pik, de er så ulækre. Mens du er med at dyrke off til det. Jamen det er sådan noget, altså, med hele det her føle noget. Altså vi kan jo ikke have et samfund, der bliver altså, kontrolleret eller ledet på følelser. Nej, vi har brug for stiv pik. Stiv pik og hårde meninger, altså, eller du ved, at man ligesom kan skære igennem og sige, faktuelt, det her er en nødvendighed. Ja. Og hvis nu du sagde corona, der var det jo klart, der skar Mette Frederiksen igennem, nu skulle vi have, altså vi skulle have regler, altså, der var noget farligt på vej. Det blev bare til sidst, synes jeg, meget følsomt. Helt vildt meget. Altså, det viser jo også, det kan man læse den der Grønnegårds rapport, der er lavet, at Mette Frederiksen og hvad hedder hende der, hendes... Barbara Berlsen, de havde jo selv nogle private, jeg tror det var... Var det Mettes... bedstemor, der måske var i risikogruppen for at dø, hvis corona kom til. Altså, så pludselig handlede det faktisk om deres egne følelser. Ja. Og det er ligesom om verden er ved at blive skør, fordi vi alle sammen føler, at vores egen oplevelse af verden er ligesom det primære.
og derfor må andre indrette sig. Og det er da omvendtslev. Ja, det er det. Altså, fordi du i virkeligheden skal orientere dig imod, hvad fællesskabet, hvad vil være bedst for fællesskabet. Ikke? Så hvad vil dit være til lytterne her? Ikke? Hvad vil dit primære budskab være til dem? Altså, vil det være Gud og undersøg jeres lort? Faktatjekke. Altså, bortset fra, at jeg er virkelig dårlig til at give råd, fordi jeg ikke altid selv husker at følge dem selv. Men altså, i hvert fald at stå, altså, man må aldrig gå med en holdning, du ikke har, bare fordi man tænker, den her, der scorer jeg måske lige den position, eller okay. Den dame, eller, altså, jeg mener... Det tager til mig. Altså, journalistverdenen er jo fyldt med, altså, dem kalder man jo opportunister, ikke? Mm. Dem, der tænker, hvis jeg har den holdning, fedter lidt for den person, så når jeg derhen, og det findes. Altså, medieverdenen er fyldt med den slags idioter, ikke? Jo. Og i øvrigt også Christiansborg. Altså, der ligesom bare tager sådan en holdning, fordi så kan vi nå derhen. Sådan er jeg meget imod. Man skal stå ved sig selv, og skal man lige huske at besøge hjemmefra. Og med det vil jeg sige, det var en super dejlig samtale. Marco Nello, jeg synes, du var super, super fedt. Ja, lige måde. Meget, meget sympatisk mand, og ja. Meget, samtidig også meget kynisk. Men det er også det, jeg kan lide ved ham. Meget kynisk. Tak for samtalen. Ja, selv tak. Jeg kan godt lide din kynisme, jeg synes, det er fedt. Jeg elsker det. Det er også det, jeg tror bare, jeg siger det, som jeg tænker det. Ja, men det gør du, men det, der er ikke noget galt at være kynisk, men man er nødt til at være kynisk. Men det er klart, at hvis man er lige, jeg vil rette at sige, at jeg er meget direkte, og det er direkte er måske bedre ord, ja. Men når man er i selskab med mig, så kan man godt se glimtet i øjet, ikke? Ja, jo, det kan man. Men hvis man kun ser det på Facebook... Jamen, jeg har læst meget om det, og jeg tænker, hvad, jeg kan ikke rigtig placere dig. Nej. Men jeg kan stadig ikke helt placere dig. De fleste det, siger, gud, hvor er du egentlig flink, når jeg siger det. Det er fordi, de oplevede mig det. På Facebook at være sådan hård. Jamen, jeg hørte det tsunami-interview, jo. Med Tjerno og... Hvad ja, men hvorfor? Jeg har været der 108 gange. Nej, der var ikke engang, hvor du smuttede. Nå, der var de... Ja, ja. de er gode ellers. Jeg kan godt lide dem. Jeg synes, de er sjove. Ja, ja. Men hold da kæft, mand. Det var streng. Ja, ja. Også med den fiktive gut, der ringer, ikke? Ja, men det er åndssvagt. Det forstår jeg ikke. For jeg kunne se det sjove i det, hvis det var, ja, så var det din kone. Det er ikke engang sjove. Det er stadig hårdt, når det er børnene, ja, det handler altså, om. Jeg støtter drengenes ret til at lave satire. De er gode også, til det. De er fucking gode til det. Også til at lave satire, der ikke er sjov. Ja. Jeg ved, du mener. Det gjorde Mikkel Bertelsen også jo og sådan noget, du ja, ved. Ja, altså, man kan sige, forsøget på, altså hvis ingen forsøgte at være morsom, så ville det være en kedelig verden. Ja. Så man kan ikke ramme den hver gang. Og de ramte den overhovedet ikke med det program. Jeg, ja, det synes, ikke. Jeg grinede ikke på noget tidspunkt. Nej, det var meget for andre. Og det var ytringsfrihedsfundamentalistisk, jeg er. Jeg har faktisk forsvaret det program, på trods af, at de på en måde er på nakken af mig, og at jeg ikke synes, det er morsomt overhovedet. Så har jeg forsvaret det, fordi... Det er ytringsfrihedsfred. Så må folk tænke, hvad er det for noget lort? Du kan bare slukke. Ja, ja. Hvis du ikke synes, det er sjovt, og hvis du synes, det er for meget, så kan du bare slukke. Det var mig, det gik ud over. Det var, de fakede min ekskones ja, ja. Nye mand. De fakede, uden at det sige noget, det, du ved. Den søn, jeg ikke ser. Jeg synes overhovedet ikke, det var morsomt, men de har ret til at lave det. Ja. Og jeg kan jo så bare... Jeg sagde også det, at jeg tager lige en pause fra jer. Ja. Men så har vi så fundet ud af det, og de har sådan set også undskyld. De er gode nok. De er gode, de er gode nok. De prøvede noget, de selv synes var sjovt. Ja. Det var ikke af ond mening. Det var faktisk for... Det var for at få det til at sige undskyld. Ja, ja, men jeg og det gør man ikke. Det gør du kraftigt. Men hele præmissen var dum, fordi jeg skulle sige undskyld for noget, som jeg ikke skulle... Sige undskyld for hvad? Ja. Jeg skulle sige undskyld for en hassmugling til en chauffør, som slet ikke havde kørt bilen. Altså, hvad fanden er det, jeg ringede til? Hvad fanden var det mere, jeg skulle sige undskyld for ting, jeg ikke gider sige undskyld for? Så deres præmis var dum, programmet var dumt, men jeg tilgiver dem, fordi man skal prøve at gå ud og stikke for at lave et program, hvor man er satirisk, men jo så prøver at presse den så meget man kan. Ja, ja. De presser bare forkert lige i det sekund der. Selvom de alle de andre shows laver, de er fucking gode. Og se det første tsunami. Fordi det er banger. Fuck, de er sjove nok. Jynke var med i det jo, tror jeg. Var det Jynke, der blev sammen med? Ja, ja. Og så nok han lort med tæsk. Det skulle jeg også have gjort. Jeg skulle have lovet at sende Jynke. Nej, men altså, men jeg mener bare, satiren er fri, og der er jeg meget sådan, altså man må, altså tanker er toldfri. Der er også noget satire, som Mikkel Bertelsen lavede 11. time, det var kæft, det var banger. Kæft, det var pissegodt, hvor han havde Morten Messerschmidt ind, ikke? Jo, jo. Ej, hvor var det godt, det var cool. Jeg synes også, tæt på sandet med Jonas Bang gør det. Jamen, også, det ser jeg også fast. Kæft, han gør godt. Ja, han er fandme satiriker. Jeg synes også, Anne Korsen gjorde lidt i TV, men det var måske ikke så satirisk, så det bare var godt. Nej, jeg ved det ikke helt, men altså... Jeg opfatter faktisk mig selv som satiriker. Ja. Altså i et og alt. Altså, det er du jo også. Alt hvad jeg siger er egentlig sagt i sjov. Ja, jeg ser dig meget som sådan en satirisk gunshow-journalist, freelancer. Men du er meget dig selv. Du er meget alene. Du er meget
Du er en lone wolf. Ja, det er jeg. Ja. Jeg gider egentlig dybest set ikke at være sammen med andre mennesker. Nej, og det har jeg respekt for, for jeg hader mennesker. Så det kan jeg forholde mig til. Andre mennesker er helvede. Ja, det er det. Jeg har det fint i mine eget selskaber med min kone, som ikke sådan plapper hele tiden. Der var en fucking... Det, jeg kørte med en taxichauffør herinde, ikke? Og det eneste, jeg kunne sidde og snakke, det var bare konspirationsteori. Jeg tænkte, hold nu kæft. Lad mig være med at tale til mig. Men jeg svarer altid, når man skriver til mig og sådan noget. Altså, men dybest set kunne jeg godt bare være... Du virker ikke arrogant overhovedet. Nej, arrogant? Nej, overhovedet ikke. Det var da det sidste. Det synes jeg også. Det er aldrig blevet kaldt. Det er du heller ikke. Nej, det er jeg heller ikke. Du er, meget direkte hård, så jeg tror måske mange folk bliver bange for at, ligesom at sige noget til dig, for at få den der hårde tilbage. Ja, bare direkte. Ja, men det er fedt, og det er også, at man skal være som menneske. For ellers er du jo falsk. Jamen, det har jeg fra min far. Han er simpelthen altså ret vild. Han siger det fuldstændig, hvad han tænker. Og det kan jeg godt lide. Og det giver sådan et... Hvis man er opvokset i en familie, hvor man kan sige, hvad man tænker, og lave de vildeste jokes, ja. Det giver faktisk et frirum. Mm. Fordi det giver en forståelse eller en elastik i forhold til, okay, det var groft sagt, men det er også lidt sjovt, men det du i virkeligheden siger er vel, altså ja. Det er virkelig også en... Mening bag. Jamen det bliver sådan et tableau til at få en diskussion om nogle svære ting eller sådan noget. Det værste, der kan ske, det er, at man ikke snakker om det. Man ikke må lave jokes om det. Det tror jeg, og det er jo sådan, jeg tror, det bliver om 20 år. Medmindre det hele vender. Det bliver sådan noget farven i verden fra Aldous Huxley. Altså det tror jeg er helt bestemt. Ja, det freer mig lidt ud. 20 år, da jeg er død. Det er fedt nok. Så kan jeg kun være ked af det på mine børns vej. Så bliver det så lækket sidde videre. Dine børn læser lige samme, som du har gjort? Journalistik og sådan noget? Nej. Har det været en helt anden vej? De er altså helt uinteresserede i min journalistik, som jeg har bemærket. Nej, den ene af den ældste er etnolog, altså antropolog. Ja. Og så har han en datter, der er 22 og går på kunsthøjskole. Kunsthøjskole? I Holbæk, og så har jeg, der er en kunsthøjskole. Hun vil være designer, ligesom sin mor, og så har jeg en søn på 20, der også vil ind på kunstakademiet, så de er ligesom gået den vej. Ja. Og jeg kommer altså fra det mest sådan håndværkerfamilie. Konservative. Ja, så på den måde har jeg måske indgivet noget større tankerum. Må jeg spørge, hvor du stemmer sådan lidt væk fra, ikke noget kameraet? Ja, noget anarki i dem, og noget kunstnerisk. Hvor er du politisk? Jeg stemmer slet ikke. Nej, det giver mening. Det, jeg gider ikke stemme på tænke mig selv til. Der er ikke én politiker på tinget, jeg gider stemme på. Nej, overhovedet ikke. Nej, de er idioter altså. Hele lortet, mand. Ja. Jeg troede lige, Liberal Alliance. Okay, liberalisme og sådan noget, men han er ikke liberal. Jamen, der har jeg også været til, hvad skal man sige, valgfest hos. Er det ikke fed fest? Jo, det bliver den fedeste fest, jo. Der må være noget kokain på bordet. Og helt sikkert. Det var der bare fra sidst. Ja, det var jeg forstå. Tag det med. Ja, tag det med. Nej, jeg stemmer ikke. Jeg er simpelthen sofa-vælger. Ja. Altså, jeg stemmer blankt. Det er en tredjedel af vælgerne, hvis I ikke ved det. Er det fucking en tredjedel af vælgerne? Ja. Så skal man lave noget om, jo. Så er det noget galt. Nej, hvis sofa-vælgerne var et parti, ville det være det tredje største parti. Men tredje største parti, mand. Det var min research på den. Altså. Og det er der, Jynge kom ind og tager sofa-vælgerne. Jamen, det er jo der. Det er også fordi, det man skal nu om dagen, det er at være populær. Kun noget med sociale medier, det kan han, så han kunne sagtens blive politiker. Det tror jeg også, det godt, han kunne være. Var det Knud, der kom der? Det gør man mærke ham. Men vi er også, fordi jeg skulle lave et indslag. Du får lige en sidste der. Tak for at snakke. Jeg skal tisse, er der sådan noget der?